Benjamin, vi møder Esbjerg igen i morgen i pokalturneringen. Har vi revanche til gode i forhold til sidste kamp? Det er klart, vi glæder os rigtig meget til at møde dem igen, for vi føler, at vi var... Altså, vi skulle have klart have vundet den kamp derovre. Altså, vi kører mod brættet i hvert fald første halvleg, ikke? Og står i det der, og så scorer de et tidligt mål i anden halvleg. Har altså alt spillet i den kamp, og de har måske en chance mere, de kan score på. Og det, de scorer på, det er to fejl. Så vi gik derfra med lidt bøjet nakker, men vi er klar igen. Vi tabte desværre 2-1 sidst, vi mødte Esbjerg, men vi spillede jo egentlig en udmærket kamp. Hvad skal vi gøre bedre for at vinde den her kamp? Jamen, som du siger, der spiller vi en sindssygt god kamp. Jeg synes, det der mangler, det er, at vi skal være skarpere i begge felter. De scorer ud af ingenting. To chancer ud af ingenting. Og vi har mange chancer, som vi brænder. Og det er noget, vi skal blive bedre til i løbet af sæsonen. Og det er noget, jeg synes, vi er blevet bedre til at udnytte de chancer, vi får. Så det tror jeg bliver nøglen. Nu snakker du selv om, at vi udnytter de chancer, som vi får. Vi har scoret 4 mål i 2 kampe. Hvad er det, der fungerer nu i forhold til at score mål, som måske ikke fungerede tidligere? Jamen, jeg synes, vi er blevet bedre til at opsøge mulighederne ind i feltet. Det handler meget om at tage de der aggressive løb ind i feltet og tro på, at man kan score, når man kommer derind. Og det synes jeg egentlig også, det gjorde vi til dels også i efteråret, men det er måske blevet en lille smule bedre, og så har vi selvfølgelig lidt mere tur ind nu. For at sparke chancerne ind, når vi får dem. Så det er dejligt, det skal bare fortsætte. Tror du på, at vi kan holde nullet her i morgen? Jeg tror bestemt på, at vi kan holde 0. Altså, de har hvad? Altså, vi giver dem de 2 mål over Esbjerg, ikke? Og yderligere, der har de måske et skud på mål, hvor Nyborg tager den nemt. Altså, vi skal bare fortsætte, og så skal vi, er helt sikker på, at vi nok skal vinde en kamp.